hej og velkommen til mig og Jusses nye køkken. I ved, jeg lavede noget ude på min altan i Berlin. Men nu er vi i Danmark, i min bedstemor og hendes bedstemors hus. Så nu har vi så tænkt os at smage på nogle ting. Altså, vi har ikke rigtig forberedt noget, men jeg ved, at vi finder noget i bedstemors køkken. Og måske kan I se, der er noget deroppe. Ja, nogle krydderier, vi skal til at smage. Krydderier, det ved jeg ikke. Måske så bliver jeg lige her, mens jeg går og spørger min mor. Og min bedstemor. Det er sådan noget af det eneste, man bliver nødt til at spørge om her. Ja, og det er fordi, jeg spørger på, vi må tage alt. Okay. Undrer mig over egentlig. Jeg kan vide, hvordan ribeinesaft smager uden vand. Skal vi prøve at putte krydder her? Kaj eller sådan noget i? Nå, nu laver vi noget. Og nu sætter vi det hurtigt. Og så sætter vi på afgrundsmusik. Okay. Kaj. Her, kaj. Jeg skal også lige have et glas. Nej, vi laver bare et blandet sammen. Og så stiller vi det op. Ja. Nu skal vi så ikke... nej, det... Vi laver hver vores. Jeg skal ikke have det største. Jeg skal have sådan lidt her lille. Du tager det der med kaj i. Så vil lige 2 sekunder bare køre. Prøv du at tage noget med vand i det her. Nå, men jeg tager bare det samme som dig. Skal vi så ikke se, at vi putter kaj i? Så putter vi kaj i begge ting. Jo. Så er det godt. Nå, okay. Nej, jeg putter ikke kaj i min. Jeg vil putte i den og andet. Har I forslag? Jeg ved, hvad der sker, hvis man putter salt i. Okay. Hjælp. Nå, nu er vi lige i gang med den her kaj. Måske skal vi putte noget andet i. Hun har en mere slags kaj her. Det er vores mor. Ja. Hun har alt i sit køkken. Og der er jo et stopur. Hun fik tyde den her på 30 minutter. Det er ikke fordi, den er færdig. Så har vi fået helt kaj i. Og jeg skal have salt i min, tror jeg. Så finder vi noget til Jutta, ikke? Jeg tror, vi skal putte... Vi skal snart i seng, fordi Jutta skal... Jeg har efterårsferie, men Jutta nu skal i skole. Undskyld. Der er ikke noget. Jeg ved, hvad der sker, hvis man putter honning i. Det bliver meget lækre end min. Det er åndfører. Og bagefter vil jeg putte salt i. Jeg håber ikke, du klokker i det, Josef. Salt og honning. Så skal jeg også putte i. Ej, hvor smager det knap. Og en masse peber. Og bagefter skal vi smage en frolik. Okay, mig og Josef har fået en idé til bagefter, ikke? Så skal vi smage sådan en her frolik som vores hund. Chico, prøv at se. Prøv at se, Chico. Chico elsker det. Vi kan lige give en til Chico. Jeg gik tur med tidligere i dag. Kom på, Chico. Okay. Nå. Kan du fange den op på bordet? Nu fortæller jeg den, Chico. Kan du fange den? Ja. Nu fortæller jeg lige, hvad jeg har i min. Jeg har bare ribeinesaft uden vand i. En masse honning. Og salt i. Og så har jeg puttet en lille smule af det der klamme, oregano og peber i. Og jeg har puttet kun kaj. Okay. Prøv lige duft. Nå, okay, nu skal vi smage. Og bagefter skal vi smage hundemad. Det er klamt, ikke? Jeg har lige min vand. Okay. Det her smager meget sødt. Kom nu, Jus. What the fuck? Og det var så Samson, der lige var med at brække. Det er lige. Fuck. Det tror jeg er en frolik. I vasken, tak. Ikke så vildt, tror jeg. Okay, jeg er ellers slår dig ihjel, mand. Jeg er fandme klar. Nå, nu er jeg med. 2 sekunder, jeg skal lige brække mig.
det er for noget? Jeg skal vælge. Okay, det var ikke peber, det var chili. Jeg kom til at putte chili i min... Det er det værre end sidst. Nå, Marius, chili i min drik. nu må vi tage det roligt. Bare sådan en. Og please. Kom der, jeg sagde. Ikke katten. Vi spiser det. Ja, det har kommet til. Vi må ikke spise en frolik for vores bedstemor. Desværre. Nå, okay. Så finder vi noget andet. Vi tager smør på tallerkenen. Der var ikke, nej. Jo. Der var ikke chili. Det var ikke peber. Ja. Bare én ting til. Vi har prøvet mange Bare ting. please. Vi har kun prøvet én ting. Og én ting til, så slut, ikke? Jo, Fordi jo, klokken men mangler, ikke? Spændende udlægger vores video. Undskyld. Så klipper vi derud. Okay, så er vi tilbage. Det var vores bedstemor. Nå. Okay. Froliggen er aflyst. Det er forbudt for mennesker. Det står på posen. Så jeg spiser det ikke. Okay. Hvad med at spise bare havrefars med honning på? Nej. Nej. Samson, nej, det må vi ikke. Samson, det er os. Nå. Og den er gammel. Den må ikke spise. Det er også smart. Hvad med sumtop? Hvad? Hvad med et eller andet? Jeg plejer altid at sige til sidst, der drak jeg tysk. Hvad har du for en idé? Eller vi kan spise Pas på det der røde der. Ja, jeg finder på noget. Ja, men hvad siger du, vi kan spise i dit køkken? Chili, det har jeg lige smagt. Det smager ikke så godt. Eller sådan noget. Og hvad smider, okay. Nej. Vi bliver nødt til- Jeg bliver ondt i mere. Nå, okay. Nå, lad os finde på noget. Nu står der rødt saft over Jeg har det en her. god idé. Samson kom til at brække sig. Hvad er det taget? Hvad er det taget? Jeg kommer til at putte Hvad? dig i min saftevand. Jeg var kommet til at putte Vi chili. klipper det her ud. Det var ikke godt. Nå, men lad os lige Du finde kan prøve noget at eller andet. smage et stykke æble, for eksempel. Om vi skal smage noget Vil der. jeg æble, det skal være sjovt. Nå, okay, mennesker her på jorden. Nu smager vi Hvad med på en noget. bog? Den smager godt. Bog, vi skal ikke spise andet. Nå, nu finder vi noget her. Ikke for noget. En lille ting til, fordi så skal vi se. Ja. Hvad siger I til, at jeg spiser Vi spiser de en her bog? ting. Samson, jeg skal spise en bog. Vi spiser de her 2 krydderier uden noget. Jeg vil spise det. Vi tager en grønfugl hver. Vi tager 3 ting som sidst. Og vi skal have en anden. Okay, vi starter med... Det var klamt. Okay, vi starter med at tage noget af Jeg det. stod her, så ikke brække mig. Det var sidst mig. Nu skiftes vi. Jeg skal lige have vand med brække. Jeg har en drikdunk. Nå, okay. Du overlever. I siger sikkert, at vi skal starte med den her. Jeg starter med at tage en lille bitte del af det her. Man skal tage cirka... Man skal tage det i en skål. Nej, ikke skål, Samson. Bare tage lidt på hånden, fordi vi tager et lille skål. Okay, fint nok. Nu skal I se, at jeg tager noget på hånden. Nu har du her vand. Det er Tak. Nå, okay. Jeg skal have noget mere. ikke mere. Fucking Kan du se, nu har jeg noget her. Okay, nu spiser jeg det. Her, du skal bare ikke, tak. Jeg skal ikke brække mig. Jeg gør det ude på toilettet. Kom derude. Yes. Jeg skal brække mig. Undskyld, så bare mig der. Okay, nu smager vi på den her. Okay. Jeg har lige smagt på begge dele. Det er forværligt. Men lige. Tekniske problemer. Ja. Okay, hvad nu? Nu kan vi nå at tage en ting. Til at sige, Bella, hun er alligevel på toilet. Så kan vi lige nå at tage en ting. Fy for den leder og smagte det af helvede til. Okay, nu bliver vi nødt til at ud. Nå. Hvad skal vi nu tage? Ja, der er noget mere for... Skal vi ikke tage en forfriskning ved siden af? En forfriskning, hvad for noget forfriskning? Hvad med en... Noget dejligt nu. Vi skal tage noget dejligt nu. Ikke mere, Samson. Jo, men vi skal bare... Nej, ikke mere. Ikke mere, hvis jeg har prøvet. Nej, vi skal bare have en forfriskning, hvor vi lige spiser Altså, det der det. kunne godt være lidt for gammelt. Altså, det er faktisk lidt... Hvad så med, at... Nu siger vi noget til Og jer. æblejuice. Okay, jeg skal lige sige noget.
Jeg tror faktisk, at det kan... Jeg har det. Jeg ved, hvad vi kan drikke. Nej. Syltet chili. Josef, vi er færdige nu. Nå, jeg bliver nødt til at sige det her til jer. Hvis I nu trænger til kærlighed, ikke? Hvis I nu trænger til kærlighed, så gå enten ind på min Movistar Planet, eller Josefs, eller også så gå ind på vores Facebook. Jeg hører... Men husk ikke at søge mig som de her ven på Steam og Facebook. Kun på Movistar, for jeg er ikke selv vild med sådan noget. Men vi ses Men på Facebook eller i næste video. Skal I have noget, ikke? I skal ikke spise krydderier, du. Det smager eddermame dårligt. Men jeg har lige brækket mig af væsken. Det skulle jeg til.